Velkommen til den tredje tur i serien Nexø under bombningen 1945. Det, det drejer sig om i dag, det er flugtruterne til Sverige. Det gælder mineringen af Østersøen, og så gælder det de mange tyske flådebesøg. Og selvfølgelig til sidst de store problemer, vi fik med flygtninge, og hvor mange, der mistede livet her den 7. og 8. maj 1945. Langs hele den tyske nordkyst havde Hitler anlagt et stort antal skibsbyggerier, værfter. Alle disse skibe, der blev bygget der fra 1936, blev afprøvet i Østersøen, og det galt motorydelser, for eksempel ubådenes dykevne, brændstofforbrug med mere. For briterne var det meget magtpåliggende at bekæmpe denne udvikling og stoppe transporten blandt andet af råvarer af malm fra de svenske malmgrupper. Derfor indsatte Royal Air Force luftflåder af Lancaster Halifax bombefly, der udlagde mange hundrede søminer i med faldskærme i sejlrutterne. Kodenavnet var for eksempel Liguster ved Danzigbugten og Geraniebedet ved Svinemünde, så man kaldte det, at man tog på havearbejde. Med uddannelsen ud for Bornholm er de mange tyske og de mange tyske anløb øges efterretningsvirksomheden betydeligt, sammen med prøveskydningerne af V1 og 2 med målestationer langs Bornholms østkyst. Allerede i 21. april 1940 så styrter en Heinkel 111 ned ved Dueodde syd for Dammegård. Færgen Hammershus bliver minesprængt i Sundet i august måned 1940. Og efter den tid får man tilladelse til at fra den svenske stat at sende to dampskibe, Østersøen fra 66 og Karl fra Nexø igennem Falsterbokanalen, som blev brugt til noget helt andet. Tyskerne lavede forsøg med alt muligt, blandt andet var de langt fremme med helikopterne. Det her det er en Flettner 282, og den forulykkede ved Christiansø, hvor majoren Claus von Winterfeldt druknede. Han havde simpelthen ikke drivmidler nok i sin helikopter. Mange store skibe, for eksempel denne her Admiral Scheer, lå også af og til ud for Nexø med 1070 mand ombord, som der blev landsat for at kunne få landlov og kunne gå op og handle, købe flødeskumme æg. Nogle af de andre skibe var krydserne Emden og Königsberg, som kom meget ofte, som også satte folk i land. Alle disse store krydsere havde en Heinkel 160, som var monteret i en rampe, så man kunne skyde dem ud og landede som vandflyver på vandet og transporteret op igen, som man ser på dette her billede. Sejlruterne syd for Bornholm, de tyske sejlruter, det var dem, man fortrinsvis minerede fra engelsk side, og det, der er markeret på dette kort, er de faste sejlruter, som man strøg. Tyskerne udlagde allerede i 1939 hornminer i danske farvande, og i foråret 1940 minerede man også Sundet. Vedrørende de engelske udlægninger af miner med faldskærm i Østersøen, så måtte tyskerne udvikle en speciel flytype. Det var en Junker 52, man ændrede på og lavede en
en cirkel nedenunder, bevæklet med aluminium, som var strømførende, hvor man havde en spænding på 300 ampere, fløj i 30 meters højde med 120 km i timen af de ruter, vi så på kortet, og tog tre stykker ved siden af hverandre, og når de så fløj over minerne, så ville den spænding, der er, udløse magnetminerne, og det er det, vi ser på billedet her. På billedet ser vi Nexe 12-kammer, bygget i 1911. Under krigen havde tyskerne okkuperet nederste etage, hvor de brugte kontorerne til deres vagtstalle, Hafenvagtstalle. Her var placeret cirka 8 almindelige gefrejter og en obergefrejter, og disse mennesker, de lavede en meget udførlig rapport, som vi har i museets regi. Den går fra den december 1944 til den 5. maj 1945. Så kan vi se hver enkelt dag, hvilke observationer tyskerne havde. I forbindelse med dem, så lå der adskillige forpostskibe. Det er det her forpostskib, det hedder forpostskib 1102. Og det opererede i Østersøen fra 1943, marts 43 til den 20. 6. 1945. Det var bevæbnet med en 10,5 cm kanon på fordækket. Henne agter havde det en 40 mm Bofors kanon, to 20 mm flakkanoner og en firlinge 20 mm affutage. Samt to almindelige 1,7 cm maskingevær. Altså en meget, meget kraftig armering. Og disse skibe, de lå så og sejlede rundt om Bornholm og lå i Rønne, i Nexø og ellers på patrulje konstant som overvågning. Det var damptrålere fra fiskeri, man havde ombygget til krigsskibe. Østbornholmske Damseselskab. De købte i 1939 to nye dieselmotorskibe. Østbornholm og Nordbornholm. Her er det Nordbornholm, der kommer ind til Nexøhavn. Dampskibsekspeditionen, som vi sidder ved, den så dengang sådan ud som på billedet. Og her er så Nexøborger ned at modtage færgen. Det næste billede her, det viser så dampskibsekspeditionen og museet her henne bagved, 12-kammeret her, hvor tyskerne holdt til. Og så har vi de to færger, som ligger opbragt i Nexøhavn under hele krigen. Årsagen var dieselolierationering. Så i efteråret 1939 måtte Østbornholmske Dampskibsselskab købe et nyt skib, dampskib, som hed Carl. Det hed oprindeligt Carl von Linné og havde sejlet på Götekanalen. Nexøhavn undergik under krigen store ombygninger. Her har I blandt andet den gamle tørdok fra 1891, hvor der er en skudeende og blive kalfatret. Kalfatret er en tætning af plankerne på en kravelbygget skib, så hvor man kommer bag og værk i. Her har I udvidelsen af Nexøhavn i 1940-45. Henne til venstre i billedet, der kan man se de to færger. Bygningen bagved er Langelands Frøavlskompagni, som stadig ligger her. I dag har Pernille Bylov glasbluster i her. Denne her ældre dame, hun kaldtes Trampelisse, og hun havde til opgave som pensionist at rense sildegarnene for fisker Andersen og Konrad Svart op i Munkegade.
Og hvis de ikke kom ind til tiden, så sagde hun til dem, jeg vil ikke have, I går til havfrueball, I skal komme lige hjem. Så var der en dag, hvor at de skulle vise Trampelise, at der ikke var nogen havfruer. Men Andersen, han havde snydt hende. Hun kom ned med potte og dundyne, satte sig i stævnen af deres fiskerbåd. De sejler ud, smider på med garnene og fisker dem op igen, og der er ikke nogen havfrue. Men så har Andersen taget en stor rund sten med, og derhenne i styrbords side af båden, der står han så og plumper den i vandet, og så råber han, hun slap fra mig! Og så troede Trampelise selvfølgelig, det var havfruen, der var jumpet overbord. Så da hun kom ind til Nexø, så gik hun ret ned til vores sognepræst, pastor Mathiesen, og sagde til ham, at han var fuld af løgn, for nu havde hun set en havfrue. Er det ikke uhyggeligt, at folk kan tro på sådan noget? Ja. Så kom der et masse anløb. Der kom en masse anløb af tyske skibe. Her er det første i 8. marts, hvor de får lov til at komme ind til Nexø. Det var 67 flygtninge, kvinder og mænd og små børn. De kom sejlende i 2 landgangsfartøjer. Her ligger de ude på Klokkemolen. Og det var de første, der kom i land. Samtidig med dem, så kom der en afdeling Hitlerjugend på 3-4 fiskerbåde. Og dem så min kammerat Peter Gorniske og jeg eksercere dagen efter nede ved jernbanestationen. Her ligger SS Karl ved dampskibsekspeditionen. Selve kontoret er herhenne. Bagved er der en kulgård med kul til Karl. Der var mange flugtruter fra Nexø eller fra Bornholm til Sverige. En af disse var Karl Østbornholms, den kaldte man Liseruten. Og den sejlede så fra Nexø, Svaneke, Gudhjem, Allinge Sandvi og fra Hasle gennem Falsterbokanalen til København. Når den kommer op i Falsterbokanalen, har man mulighed for at springe i vandet og svømme ind. Efterhånden blev det legaliseret. Når lodsbåden kom ud, så tog man flygtningene ombord, samtidig med de, der kom ombord i lodsbåden, så kom der nogle andre mennesker for at have passagerlisten til at passe, som kom illegale fra Stockholm, som skulle til København, som afløser disse, så passagerlisten passer med navnene, når de går fra bord i Havnegade. Det andet lille skib, det var Jens Peter Bensen, som sejlede med flygtninge i stor stil. Nu har jeg et billede af ham, så jeg kan pille det frem. Jens Peter Bensen, han lå blandt andet op i Rødvig den 29. august kl. 1943, da torpedobåden Havørnen, den havde blevet sat på grund op i Bøgestrømmen, og han hører på værtshuset, at disse mariner meget gerne vil til Sverige. Han siger så til dem åbent på værtshuset, kom bare ned til mig, så skal jeg nok sejle dem til Sverige. Da han går fra værtshuset, så kommer han halvmester ned, så er der en, der klapper ham på skulderen og siger, Jens Peter, vi tager dig på ordet, og siger han så, kom ned ombord, uden at se, hvem det er. Og så stuer han dem ned i lasten, og så går han ind på værtshuset og giver dem nogle ordentlige skaller med snaps og øl. Så han er rigtig besoffen, når han kommer ned på båden og skal sejle. Og så kommer tyskerne ned til ham og vil undersøge skibet. Nu skal vi lige indskud en forhistorie. I allerede 1936 har Jens Peter Bensen fisket en tysk flyver op fra Hermann Görings Luftwaffe. Som tak for denne redningsdåd får han et brev fra Hermann Göring, der takker ham for hans kække sømandsdåd. Sammen med det, så får han stort sølvfad. Dette sølvfad anbringer han i lugade på skibet og går med brevet i baglommen i tegnebogen.
Så når de kommer ned, de her tyskere, som skal kontrollere skibet, så siger de til ham, har du jøder ombord? Så siger han, ja, hele skibet er fyldt med jøder. Og nu vil jeg have en stor snaps. Og så inviterer han dem ned i logade, så ser de sølvfadet fra Hermann Göring, så svinger de med højre arm, og så bliver der ikke meget eftersyn. Og så kan han sejle med de her stakkels marinere til Sverige. Og det er så den første tur, han begynder med det der. En af de andre helte, det er Ove Hansen, som er styrmand, sammen med kaptajn Jensen og kaptajn Clausen og hele besætningen. Så sejler de hver eneste dag, de har afløb fra Bornholm, så har de indtil flere flygtninge med. Enten jøder, som skal væk, modstandsfolk, eller dem, der skal Gestapo bare er efter. De kommer ombord med deres eget personkort, som alle skulle have fra 1944. De bliver registreret som ganske almindelige passagerer, og så sejler man af alle havnene ind til Hasle om aftenen, inden klokken 10, når de skal sejle igennem Falsterbokanalen, så kommer der 10 tyske soldater ned, som skal gennemsøge skibet for at undgå, at der er illegale og andre ting med. De har en aftale med hovmesteren, at hvis de når det, så kan de komme op og få et par stykker smørbrød oppe i messen. Og efterhånden udvikler det sig således, at undersøgelsen bliver ret kort, og jo mere smørbrød og snaps kan de nå at konsumere, inden skibet sejler. Et par andre, som også var meget aktive under flugtruterne, det var husmand Hans Olaf Andersen og hans moder. De står her på trappen. Han boede oppe på Lyngen, som vi siger, i Højlyngen. Dette her er et legitimationskort, som alle skulle have, og det er, når vi har fået lov at låne og affotografere personen til venstre. Det er snedkermester Thorvald Kofod nede fra Bredgade. Når man løber igennem Falsterbokanalen, så har vores kunstner Svend Clausen fra Allinge, han har malet et lille billede af Karl, der går igennem, og man kan se broen hejses op, og man kan se, at der er nogen, der er sprunget i vandet og svømmet ind. De bliver så fisket op af havnepersonalet. En anden meget effektiv rute, det var Ramona. Det var SE-63 af en, der hed fiskeskipper Axel Hansen og Hilmar Fritschoff. Og de sejlede så til Sverige med flygtninge, og når de så kom til Sverige, så kunne de jo lige så godt tage våben og ammunition med den modsatte vej. Og så kommer de derop en dag, og så ligger der 2 små kasser ammunition. Så siger Hilmar Fritschoff, når jeg alligevel skal sætte livet på spil, så kan jeg lige så godt laste den fuld. Næste gang han kom derop, så lå der 20 tons. Det tager han selvfølgelig med. Det sejlede man så ned til en lille havn, der hed Haraldshavn, i klipperne nede ved Bølshavn. Og der kommer det så i land, og der kommer så landmændene ned med deres vogne, kører det op på nogle gårde, pakker det om i andre forsendelseskasser, og fra det så kommer de som fragtgods med Østbornholmeren til København. Til de grupper, som skal have det. Når kasserne når Københavns Havn, så kommer der en såkaldt lillebilsvognmand ned. Det er en overbetjent, der er forklædt, og han kører det så direkte ud til grupperne, der skal have deres ammunition. Miljøet i Nexø var anderledes dengang i 1940-45. Her har vi et billede af fiskerihavnen. Jeg vender det. Her har vi de gamle sillebakker, og det miljø, det ødelagde man i 1960-62, da man udvidede havnen.
Den 9. maj var der en stor flåde på over 700 skibe, som lå i farvandet omkring Christiansø, omkring kl. 17. En lille gruppe på mellem 35 og 40 skibe sejler ret tæt vest om øen. De bliver angrebet af 29 bombefly med bomber og torpedoer, og de sænker x antal skibe. Mai Hansen, som var gift med fiskeskipper på Ramona Axel Hansen, hun fortæller, at hun selv har set, at der lå de her 38-40 skibe umiddelbart vest om Christiansø. Og de blev så bombet af x antal russiske fly. Hun siger, at der kom et drøn fra bomben, når den ramte. Vandet stod op, ild og vand, og så fortog det sig, og så var skibet bare væk. Når angrebet er oversluttet, så kigger hun op, og så tæller hun, at ud af de 38 er der kun 12 skibe tilbage. De resterende 26 er sunket. I det område deroppe ligger der adskillige vrag. I dag kalder man det kirkegården. Vi ved ikke, hvor mange der gik ned, men formoder omkring 1200-1500. Fyrmester Jacobsen siger nogle tusind. Der har været svømmedykkere nede og konstateret, at der ligger landgangsfartøjer på 100 meter vand, og der ligger også lige i lasten. Vi er kun informeret om, at der er drevet strandvaskere i land, som Gudhjemborgerne selvfølgelig har sørget for at fjerne. Danmark fejrer sin befrielse i København, hvor ministerne holder fest osv., samtidig med, at Nexø og Rønne bliver bombet den 7. og 8. maj. Den 7. maj prøver man på Vestermarie Kirkegård at få kontakt med Udenrigsministeriet via Lyngby Radio. Det lykkedes at få fat i ministersekretæren, der fortæller, at Christmas Møller ikke skal forstyrres, men skal have lov til at sove, hvorpå han lægger røret på. Vi følte os aldeles forladt i de dage dengang. Og den danske regering kom kun til. Efter 14 dages forløb sendte man en deputation til Bornholm, som beklagede det, der skete, men roste russernes meget effektive standsning af tyskernes. Da ministerdeputationen med Christmas Møller kom til Nexø, så takker han russerne for den måde, de har befriet os på. Det foregår på Nexø Torv. Befolkningen står i en kreds om ham og råber og bø, og så stopper han sit foredrag. Det var en malplaceret kommentar at komme med så få dage efter, at vi var blevet uvarslet bombet i 2 dage. En fuldstændig vanvittig handling fra russisk side. Så sker der det, at de tyske flygtninge, de der 15-16.000, der så er tilbage efter den 9. maj, de begynder 11-12. maj at blive transporteret til Kolberg af bornholmske fiskefartøjer og små skibe. Når man kommer til Kolberg, så får man russiske soldater med retur, så bornholmerne har selv transporteret omkring 8.000 russiske soldater til Bornholm, der så blev her i 11 måneder, længe efter, at den sidste tysker havde forladt Bornholm. Den 5. april 1946 kunne vi igen trække vejret som frie mennesker.
Jeg hedder Lars, og jeg bor i Lævke. De kalder mig Ale, et halvgammelt knæ. Men grund til jeg knæner, det I er min revke. I plæver med nøje, fru Næb og Terræ. Altid lige overmodende blive mine tænder og søge ved alt, hvad du kunne høre. Så tøfte jeg nye i læl, hvor de spænder, og dem i skuffen, jeg tænderne lår. Du hovede det skidt, begyndte at fale, jeg tøfte par ryg, det er ikke noget lort. Men du jeg en dag, stod og pumpede ale, forsvarte hun i ale, der nira i brøn. Det var jo lidt koldt, men I vil vel nok tro mig, mit hav var så glat som et nypillet æg. Og dem så måtte jeg spille mig, spå mig og finge lidt løgne, hvor galne lunch æg. Du synede tog ud, der var doktor af vilde, og glår i den fik han og gutter mig på. De kendte så grænge og koste en hel løb, men når jeg skal se, tager jeg glår i den nu. Snakker nogen til mig, jeg kan ikke høre, og dem jeg skrive på et skema i fjor. Så fik jeg energi til at sætte bag øret, nu hører jeg spektaklen, men ikke et ord. Det skjulte jeg hjemme, jeg skriver af bog, med tænder og glår i min fod sin blod. Og dem så sanger jeg mig på det ord, en ny modens påhit, det i noget bravo. Du skal vide, at du job bliver løgn til en fest. Fylder op min livets kår med, hvad det er i bedst. Når vi er i samme stål, bliver aldrig glad. Savnet føles og det største, som uendelig tøst. Uvedholdeligt for mig, når din sjælen går. Vi i sædan hver for sig, tiden føles lov. Samme står, vi er aldrig glad. Savnet føles og det størst, som uendelig tørst. Genforeningen så god, kærlykkens smag i mund. Så i det jo kun vores to, samme står, bliver aldrig glad. Savnet føles og det største, som uvindig tøst. Lykkelig i artilis